Så skal det hedde Matrix, så bliver det det der hedder en 670 SLT, stadigvæk i en plus serie, det vil sige udstyrsmodellen ligger i det der hedder plus. Ja, så er vi jo inde i Matrix 670 SLT. Og SLT, det betyder sådan set, at der er to enkeltseng. Lidt ligesom man kender det fra en almindelig enkeltsengs campingvogn med plan gulv i det stykke her. Men vognen slutter ikke her, fordi at vi har jo noget, vi har noget toiletværk her nede bag i. Hvad har vi her? Jamen der har vi jo toilet. Det er en ny model toilet, og der har vi en pæn vask, godt med plads til produkter, og så har vi jo brugsnissen ind til højre. Og der er også tavlue. Den vogn her er også født med alle centralvarme, og det er derfor, at man ligesom har en radiator inde i varmen, inde i brugsnissen. Ja, når nu man har enkeltsengene nede, så vil det også samtidig sige, at garagepladsen, som man har på nogle af de andre, er knap så stor. Og det vil sige, så har man en lav garage. Det vil sige, den er større end en almindelig serviceklap, som man kender fra campingvognen. Men det er klart, altså man kan ikke både puste af mild i munden. Jeg synes faktisk, der er rimelig god søgning på den her, som hedder en SLT-model. Og det er den her. Men vi sælger lige så godt ved at sige, at de andre. Men det er bare det første folk, de lige gør opmærksom på, det er det her med det plane gulv. Ja. Det er rimelig godt. Der er ikke noget, man falder over, bortset fra lige på vej ind i. Ja. Så er der et lidt anderledes kølfrys i den her, men stadigvæk. Det er så bare Tedford, hvor du har den separate fryser. Ja. Og igen, Alte, den nye 3020 HE monteret. Og naturligvis med vekselvarme, Alte tæppe ud foran. Tæppe med varme i. Tæppe med varme i. Det er simpelthen varm vand, der løber ind i tæppet. Så kan man sige, hvad så, når nu vi har fået det gjort godt beskidt, og vi skal have det rengjort. Så sidder der simpelthen to lynkoblinger, man tager af, ned under passagersædet. Så kan man lige klikke dem af, trække det ud, støvsuge, vask det ordentligt, lægge det ind igen og sætte de to lynkoblinger på igen. Og der er ikke noget vandspild. Det vil sige, der er kun finger touch i. Der er ikke, jeg kan ikke slukke det. Nej, ikke der, men så du kan selvfølgelig slukke det på hovedbordet. Så kan jeg jo se, det opdager jeg først nu, at op over dig, ja, der hænger jo en seng. Der er nemlig sengen, og det vil sige, så har vi ikke det ekstra vindue. Men til gengæld, så har man en ekstra seng. Og det vil sige, der er 1, 2, 3, så lad os sige 4. Ja. Og så er der også en mulighed for at lægge sidegruppen ned her, så man har en seng hernede også. Ja. Igen med søjlebordben, så du kan trække det ud, så du kan sidde her og spise frokosten og trække den vej, sådan så du har mulighed for at komme til og fra siden i netten. Sådan så er det, at der er god plads. Den her, den er en lille smule større end de andre, vi har set i den sidegruppe overfor, i den side i net. Men igen er der mulighed for at flytte rundt, sådan så du har den femte sædeplads, og så er der mulighed for her, og hive ud, så man kan sidde hernede med fødderne, nå, så man kan nå. Okay. Så igen sidder man med ryggen mod køretøjet, ja, det gør man. Som jo er ganske udmærket. Ja, ja. Så længe ikke man sidder med siden til, ja, kan man sige, ikke også. Den her har vi bestilt hjem med en 150 hestes motor, med stadigvæk en Fiat, med automatgear, med aircondition, kopholder, og jamen, der er jo det hele, altså det er jo, der er jo airbag, og der er seleadvarsel, og der er også plissegardiner i sidevinduerne, for at holde på varmen, og naturligvis også i forruden. Altså Matrix er jo lige en tand dyrere end korallen, så vi ligger her på 600, som standardpris, så ligger vi på lige den her, omkring 689.000 ellers. Det er i det rig. Plus noget udstyr, så er jeg helt for 142.000 kroner udstyr på, så løber det jo op. Ja. Men det er jo fordi, så noget som automatgear, lidt større motor, alle centralvarmeanlæg, det er jo alt sådan noget, der er lidt dyrere. Men vi ved bare, at vores kunder, det er det, de efterspørger. Og når man skal ud og have sådan noget her, så vil det være ærgerligt at købe noget, som man kun kan bruge halvt, når man alligevel har købt den. Ja.
Er der sådan en tendens, at når folk kommer til, at nu skal de have en autocamper og have nogle gode år, det er voksne mennesker, at så skal de ikke mangle noget? Det er ikke, de går ikke efter den billigste. Nej, det gør de ikke. De vil, når de når dertil, så kan man sige, når du, hvis du skal ud og bruge penge, om du skal give 750 eller 800.000, det er ikke der forskellen ligger. Det er simpelthen et spørgsmål om, at nu vil man have det, som man har gået og tænkt og drømt om, man godt kunne tænke sig. Og det være sig fra vores største, den der hedder en Adria Sonic, som er helt integreret, eller helt ned i en vanmodel, der hedder 600. Okay. Så vil man stadigvæk gerne have automatgear, den lidt større motor, sådan, men det er jo alt efter, hvor meget behov har man. Hvis man gerne vil have en vanmodel, som er god til at køre byer og sådan noget, og bruge den lidt privat, også når man ligger og kører herhjemme. Eller er det sådan noget som det her, hvor man siger, jamen, den bruger vi som regel, når man når en vis alder, så kan man jo køre hele året rundt. Ja. Og så kan man sige, så vil det jo være smadret ærgerligt ikke at have et alle centralvarmesystem, som giver en anden varme. Fordi kombivarmen fra Truma kan sagtens varme op, men den har bare nogle andre fordele frem for Alten. Men jeg vil sige, Alte i forhold til vintercamping, så er det eneste rigtige.